Nu skal vi... Ja, det er sådan en slags første date, i virkeligheden, vi skal til at overvære. De to søde, rare unge mennesker, som skal finde gnisten i aften, det er Diana og Olav. Og de har ikke rigtig optrådt sammen før, men jeg ved i hvert fald, at Diana synes, at Olav synger helt vildt godt, ikke? Jo. Og at Olav også synes, at Diana er ret god til det der med... Og de har faktisk også aftalt, at de gerne vil gå på endnu en date, og det kunne jo være lørdag den 10. februar til finalen. Men det er selvfølgelig jer derhjemme, der bestemmer det. I første omgang så skal I falde for dem og sende videre til finalen. Men de to musikalske turtelduer, de skal jo lige igennem et lille sikkerhedstjek hos Brian, inden de er klar her på scenen. Det er lige der. Med en sang, der hedder Flammer indeni, der er skrevet af Niels Harbo, Visum, Carsten Henriksen og Lis Grant. Hey, der skal jeg lige bede jer om at vente lige 2 sekunder. Ja. Hvad hedder det? Jeg skal lige, tjekke folk, når de kommer ind, nemlig. Så skal jeg bede om jeres navne. Diana Chakirubais. Diana Ratika Rubaus. Og? Olav Finnemann Schild. Olav Finnemann Schild. Ja. Vent lige lidt med døren. Lidt af bordet om. Helt stille og roligt. Vi har lidt travlt. Altså, vi skal ind og... Ja, det er godt. Du ser meget brasiliansk eller spansk klingende ud, synes jeg. Ja, men det er jeg også. Jeg er fra Uruguay. Kan du sige noget på spansk? Måske sådan et eller andet god aften, eller... Buenas noches. Ja? Nå, jeg kan også, hvad hedder det? Hasta la vista. Ja. Ja, det er også det. Det er rigtig fint. Baby! Hasta la vista, baby! Jeg tror altså, de venter på os derinde. Jeg tror også, hun er kommet afsted. Men så er der kun afrundingsvis at sige held og lykke i hvert fald. Tak for det. Tak. Jeg håber, det går godt for jer. Tak. To